Jeg gider ikke at se på træning. Ja. Jeg har faktisk aldrig spillet det før, så giv mig held og lykke. Nu må vi se, for nu du er, eller hvor god du er. Hvad skal jeg gøre nu? Hvad skal jeg gøre? Tag B. Du skal trykke A. Du skal trykke A plus B, mens du skyder. Hvad? Sådan. Jeg ved ikke, hvor hullet er, når der. Fedt, mand. Fedt. Er det fedt eller ej? Nej. Næsten fedt, mand. Total optur. Du mener en total nødtur? Nej, total optur. What? Det var godt nok til at Hvad fanden skal der lige der? aner det ikke. Ups, det er min fejl. Ej, jeg er så dårlig. Ej, I skal takke mig. Aner ikke hvorfor. Kom nu. B. Hvad? Hvad sker der? A plus B. Det er også jeg gør. Skal du gå i skole igen? Så du kan have bukser. Jeg går i skole. Jamen, du skal starte forfra. Den her, den klarer jeg aldrig. Lad os nu lige se. Yes! Og vi siger tak for denne gang.